Hej, og velkommen tilbage endnu en gang til episode 15, må det være, tror jeg. Fuck it. Vi har i hvert fald en kamp nu her mod Crystal Palace i FA-Cuppen, en returkamp. Vi spillede 0-0 første kamp. Ja, jeg har så til gengæld gået en helvedes masse op i stats siden dengang, så det er meget fint. Så lad os prøve at spille den her og se, hvordan det går. Hold nu op med de afleveringer, jeg gider det ikke. Kan det virkelig være svært at forstå? Jesus altså. Så, official. Austin Bale said something. Something Austin, some like the clickety click. Some retarded Joe. Gary Hooper is the main striker today. Ah, shit. Austin Bale is our referee for this match. Hvad fanden var det? På den svage bøsseskud, mand. Morten Tøjer er din store gorilla. Jeg håber på, at han lige kunne tage lige hurtigt lave en 1-2 med mig der, så... Da jeg blev lukket ned, jo. Så, få nu lige styr på ham. Styr på. Få styr på Hooper, han er træls. Polassi. Jeg kan godt lide vores, hvad hedder det, manager. Han er blevet lidt mere offensiv, siden jeg sidste spillet, åbenbart. Jeg ved ikke, om vi har fået en ny manager eller andet. Ned med ham. På ham. Yes, exactly. Så ned foran, ind foran. Tak til dig, så væk med den. Tak. Ja. Satas. Det var dejligt, at lige få den der prikket videre til mig der, så jeg har haft en chance på at løbe på mål. Goes for goal! Hvad fanden? Oh, Marcel, kom nu. Satans. Hvorfor var det ikke mig, der stod derinde? Hvorfor fanden skulle jeg overhovedet tage det lort B-bøsse til? Så skal du komme på. Du kan sgu da ikke fløjte af, når sådan svag, retarderet lort, bøse B. Hugedommer, altså. Hvad fanden var det? Jeg beder dig om en høj bold, så kan du ikke lægge den flat, jo, din ond svage gorilla. Satan, men nogle af de her AI, så de har så værre en stilling. Det må jeg ikke sige, så bliver den bare så. Så, kom så. En gang til. Oh, the goal is real. The goal is real. I want to jump out to the fans and then dance for them. Oh, shit. Oh, fandme også på tide, det lykkedes. Så er vi tilbage igen. Nu skifter vi forhåbentlig ikke meget ud, vel? Nej, thank God. Det var Conway ind i stedet for Olsen. The first goal have come in the second half of the second match. De kunne godt tage at lave FIFA, men også kunne se, hvor meget af tillægstiden der var gået egentlig. Det er nogle gange sådan lidt trælsært, hvad hedder det, ja. Men bare for at vide, der er, ja, for eksempel nu som 3, der er 3 minutters tillægstid. Men der er ikke nogen, der ved, hvor lang tid 3 minutter det er.
So a corner to come and it's still not over yet. Volley's a goal. Well, sometimes nerves get the best. Jesus. That was useless. It just goes to show everybody's human. Kom nu. Vi skal bare have vundet den kamp her, til os. Ja, mand. Videre i FA Cup. Fucking ud med Crystal Palace. Ja, tak. Det er godt, det der. Det er delt med rar. Lad os se. Swansea dræbte nogle andre tosshoveder. Ændring af programmet. Shit. Ændring af programmet. Bla, bla, bla. Hvad er mange point? Vores kammer, du sønnede. Millwall, Blackburn. Kedeligt. Ligeglad. Don't care. Entertain Sunderland. Nottingham Forest are at home to Barnsley. Millwall host Reading. Blackburn Rovers entertain Brentford. Many feel they could be a giant as Bradford City are at home. Fjerde runde skal møde Brentford. Shit. West Ham United host Arsenal. Chelsea spil en kamp mod Wolves. Southampton are at home to Everton. Barney, hvorfor skal Barney stå derop sammen med mig? Altså, hvad er det for noget pjat? Se Wolf fra Wolverhampton. Kom så. Så bliver jeg nødt til at komme og redde dem. Hvor fanden er min anden striker hen? Ref! Lol. Det gik sgu da meget godt. Lol, hvad sker der lige med det? Jeg stopper egentlig bare lige op der for at prøve at få fat på nogle andre. Så tænker jeg, så skyder jeg bare. Nu er der ikke andre, du kommer tæt nok på til at kunne nå at gøre noget. Og så... Åh, GG. Stilling, han blev med at larme på Facebook. Han går helt i panik, når jeg ikke svarer. Det er ganske, ganske sjovt, synes jeg. Den kan komme stadig ind over stregen. Ej, det er synd for ham. Jeg ved ikke, hvor alvorligt skadet. Mor. Den kom ind! Den kom ind over stregen! Yay! Skal jeg lige se den igen. Kan vi få goal-light til Lolli på måske? Selvom jeg tror ikke, de bruger det i championship, så det kan godt være, vi ikke får så. Se her. Bum. Åh, den er vist rimelig. Kan vi ikke få en ordentlig vinkel, altså? Bum. Skynd der. Åh, den er vist rimelig tydelig inden. Montoya! What a volley! Simulere resten af kampen, se kampen. Sidelinden. Spil resten af kampen med styring af hele holdet. Ja, tak. Nu er du selv nævner der. Won it back from the other team's throw.
Der var ikke noget dommer. Hold din kæft, din store nu. How about Yana? Jesus. Hvad fanden var det? Ah, jeg troede, det kunne gå lidt med lidt hurtigt spil der på tværs af det hele. Auction, man. Hvordan kan du tage bolden, din store bøs, altså? Store åndssvage gæster, der er ikke noget af de mest simple ting. 3-0. Well done, guys. Tidligere indlæg, bla bla bla, angrebsvisering, nice. Lad os se. Fedt. Fedt, man. Slutresultat er ingen kamp tilgængelig, okay? GG, der var simpelthen ingen kamp, der sluttede. Så der fandt mig også bare, det er jeg godt se. Så Brentford er næste ting, vi holder i møder i den kære FA Cup. Jo, jo. Skulle du meget godt. Nu vil jeg se, tabeller. Capsule 1. Nej, kedeligt Capsule 1. Championshipet. Vi har altid lige mange kampe. Vi er oppe på 51, det vil sige, vi er 4 point stadig efter Nottingham Forest. 2 point efter Sunderland. Så det... Så det er sgu da meget godt. Nå. Vi cutter den i hvert fald her, så ses vi næste gang.